Så står du her. Hvem er du? Hvad sker der? Hvad vil du? Hvorfor gemmer du dig? Det er uundgåeligt. Det er nu, det sker. Det er nu, det må gøres. Det er nu, det sker. Det er nu, det må gøres. Det er overalt. Tiderne skifter. Verden forandres. Du troede, det var nok. Du virkelig troede, det var så let. Du virkelig troede, det skulle være så let. Gør det bedre. Tag det sammen. Se på helheden. Se det fulde omfang. Årsag og virkning. Et simpelt, men universelt dogme. Bare tanken. Skam dig! Fantastisk. Hvor er det dog smukt, så simpelt, så rene linjer. Fantastisk. Hvor er det dog smukt. Hvor er det dog smukt, så simpelt, så rene linjer. Netop du, og bifalder menneskets destruktive kræfter. Hvad laver jeg? Hvad skal jeg stille op? Hvorfor er jeg her? Hvorfor er jeg her? Der er ikke mere tid. Take them too. Take what? You bought everything. Take them shells. Vi sviner for meget. FN advarede i dag hele kloden. Den globale opvarmning vil fremover gå hurtigere end hidtil antaget. Det er et dystert scenarie, der bliver tegnet. FN-rapporten viser, at temperaturen vil stige med mellem 1,8 og 4 grader, og vandstanden vil øges med op til 7 meter. Vi bliver nødt til at lytte til videnskabsmændene, det er jo helt rigtigt. Og det er en udvikling, der også kan få betydning i Danmark. Flere småøer risikerer simpelthen at forsvinde under havets overflade.
er Storåen gået over sine bredder. Fjorden, og derfor stiger vandstanden fortsat. Den er oppe på 1,74 i Løgstør lige nu, og stiger altså fortsat. Jeg ved ikke, hvad vi lige skal gøre, men det kan være, at vi venter lidt og prøver at høre, hvad der sker.